Der er 2 kvinder i verden, der bestandigt krydser min vej. Den ene hende, jeg elsker. Den anden elsker mig. Hvad laver du der? Stop med at Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Julie. Happy birthday to you. Ja, tillykke! Så han var det efter dig. Jeg var så ked af, at jeg ikke var der. Det skulle virkelig have været bedre. Ja. Han var sådan hele aften. Hvor er klar? Hvor er klar? Har du fået nogle gaver endnu? Ja, jeg fik den. Har du snakket med Leo og mig? Om dig? Nej, hvad er der sket? Jeg ved ikke rigtigt. Jeg synes bare, han er så fraværende. Altså, har du prøvet at nævne det for ham? Ej, det har jeg slet ikke tænkt på. Selvfølgelig har jeg det. Det er bare, jeg tænker bare, jeg er bare så gode venner. Det kunne godt være, at han havde sagt noget til dig. Men han vil næsten ikke engang tale med mig mere. Som om han ikke engang vil se på mig. Altså, han har ikke sagt noget til mig, men... Er der sket noget? Måske er det bare en fase. Hvad så, piger? Vi er i køkkenet. Du kommer for sent. Hvis jeg kommer her. Jesus Christ. Hvad sker der? Ej, jeg gider ikke at snakke om det. Kom ind og dæk bord! Ja, kommer nu. Hvad laver du? Jeg tænkte bare, at du har brug for sådan en pige, så du havde nogen at bitch med. Det ringer på døren! Tillykke med fødselsdagen! Hej alle sammen, og tak fordi I gad at komme. Nej. Der er boller og lavkage og kakao, så I tager bare for jer. Ej, vejret så godt i dag. Ja, du skal også være sådan en morgen. Ja. Og jeg så I Rosa og Intern i går. Ja, det var lidt hit. Men synes I ikke, det var en meget fed gymnasiefest? Jo. Det var mega god. Bedre end de andre, der har været. Ja, det der glimmer, det Bedre var end helvede normalt. at få ud af mit tøj og mit hår. Ja, det var over det hele. Og de der popstøvler, du havde på, de var meget gennemførte. Tak. Jeg giver dig den ud. Og jeg synes, det var ret fedt, at folk faktisk gik op i temaet. Ja. Ja. Det gjorde festen bedre end de andre. Ja. Nå, Leo. Du har nok rigtig fået en ny dame, hva'? Det er altså en mega grim skjorte på, du har på, skat. Kunne du ikke have taget en lidt pænere på? Jeg tror, jeg henter lavkage nu. Leo, går du ikke lige med ud i køkkenet? Nå. Jeg skal lige tage lysene. Jeg skal bare lige spørge, altså, hvad sker der med jer? Altså, hvorfor opfører du dig sådan her? Hvad er det, der er sket siden jeres forhold var? Hver mand står mellem disse to. Forelsket, elsket og ren. En gang hver 100 år kan det ske. De smelter sammen til en. Kom, vi skal lige have tændt lysene. Tænder du? Men altså, uanset hvor meget jeg vil ønske det her, sådan, så det er ikke sket. Men det er jo dig, jeg elsker. Kom, lad os bare kende i. Happy birthday.